Ja, det er en video, hvor der er optaget 20 gange hastighed. Og jeg starter med at gøre papiret vådt, og efterfølgende kommer jeg nogle turkis grønne, blå, grønlige jordfarver på, hvor jeg lader farverne flyde ind i hinanden og sørger for, at der er lysfelter på papiret, men også nogle mørke felter, så der opstår en spænding imellem kontrasterne, så man kan sige fra det helt lys til noget mørkere. Men det her, det er så første lag, og så kommer jeg et andet lag på, efter jeg tørrede det her. Det er sådan meget impulsivt, det der opstår, men jeg har hele tiden med udgangspunkt i naturen, så man kan sige, jeg har ligesom en idé om, hvor jeg vil hen med billedet, men samtidig så undervejs, så lader tingene ske, og mærker, hvad er det for en impuls, der opstår, og hvad er det, jeg ligesom synes vil fungere godt i det her billede. Og hvad er det for en stemning, jeg ønsker, med farvetoner og ja. Nu er billedet så snart ved at være færdigt, men tak fordi du ville kigge med, og jeg håber, du får lyst til at se nogle af de andre videoer, jeg har lagt op. Så tak herfra.